Tyk. Og så ud af næsen. Jeg smider lidt marins smagt til. Ja, jeg har smagt til med bergamotte og jernur. Spis med det samme. Det vi laver her, det er, at vi leger lidt med flydende nitrogen. For at vise, hvad man kan bruge det til, og det ligesom er det nye, og det er ligesom fremtiden inden for molekylær gastronomi, og man kan bruge det inden for finere madlavning. Blandt andet til en kalenser, eller til at lave sorbéer, graniterer og så videre. Man kan flytte lidt, man skal bare tykke lidt. Det er smart, fordi man kan bruge det til en masse forskellige sammenhæng, og en ting er, at man kan lave sorbet og flødeis af det, men man kan også bruge det til at køle ting rigtig hurtigt ned. Man kan lave salte graniterer til, man kan lave en agurkgranité smagt til med gin, eller man kan som her lave nogle sprøde marings som et indslag under en større menusammensætning. Og så er det bare fremtiden. Hvor stort bliver det, tror du? Jeg tror, det bliver det nye inden for molekylær gastronomi, og det helt står inden for finere madlavning. Og jeg tror, inden for en årrække, så er det et must-have i de fleste professionelle køkkener. Du vil lige smage en ny batch. Kom. Det var godt.